Also. Jeg har bare lyst til at skrive ned på min siden på min, min tvivl nu. Altså bare udelukkende. Bare lyt til dig, fortæl om dit værelse. Åh, oh, det er godt. Åh, ja. Men jeg tager det mere på siden, så skal jeg tvivl. Okay, det kan vi lide. You got it. Åh, oh, ja. Nevermind. Så. Tell me, hold on.